Han hedder Ossi. Vi døbte ham Albert, men hans nye ejere har så kaldt ham Ossi. Skal jeg holde den anden? Jeg er lige på den anden side af dig. Er hun sød? Ja, de er søde. Hej med dig. Hvad? Det lille Asterix. Hej. Det lille Asterix. Ja. Det er en lille dreng, du sidder med der. Han hedder Asterix. Hej, Helle. Kan jeg hjælpe dig? Ja, hvor gammel er jeg? 5 uger. 5 uger? Ja. Så de er ikke ret gamle. De er dem alle sammen med, for Eva kom med en. Har du tal på dem, Hanna? Nej. Men jeg ved, der mangler en op til fysen. Hej, Anna. Det er værd for noget, alt det her. Ja, bare det ikke er for lang tid ad gangen. Hej, Ossi. Hej, din lille dreng. Du ser ud, som om du har overskæg med det der lys, du har rundt om næsen. Hej, Ossi. Hvad er det for noget, alt det her? Hvad? Er de søde? De er helt vildt søde.